Hej 2x Tom. Jeg vil gerne fortælle lidt om det arabiske forårs påvirkning af landet Libyen. Libyen bliver nemlig påvirket i høj grad, da der udbryder et oprør i februar 2011, som skal gøre en ende på diktatoren Muammar Gaddafis mangeårige styre. Jeg vil starte med at fortælle lidt forhistorie omkring landet, så vi har en forståelse for de tanker, som oprørerne går med. I 1951 beslutter FN, at Libyen skal være selvstændigt. Førhen har Italien kontrolleret landet, men det er så nu kong Idris, den første, der skal styre et selvstændigt forenet kongedømme. Fra 1951 til 1969 er Libyen tæt knyttet til Vesten på grund af olien i landet, som Vesten jo er meget interesseret i. Dette fører til en kritik blandt befolkningen, især blandt hæren, så i 1969 er der en gruppe af officerer, som udfører et fredeligt statskup, hvor Muammar Gaddafi kommer til magten. Han ændrer dermed styreformen til et diktatur, og gennem hele hans styreperiode på 42 år gør han alt for at sikre sin magt. Det gør han blandt andet i 1980'erne, hvor han opretter nogle revolutionskomiteer. Disse revolutionskomiteer de bliver styret, og også andre højtstående poster bliver styret af familiemedlemmer eller mennesker, som han stoler fuldstændig på for ligesom at sikre den her kontrol. Hvis der er nogen, der gør modstand mod den måde, han styrer på, eller kommer med kritik af den, bliver der slået hårdt ned på dem, da han blandt andet benytter terror og tortur og forbrydelser. Befolkningen de ønsker demokrati og frihed, og de gør som sagt modstand, men der bliver slået så hårdt ned på det, at regimet aldrig rigtig bliver troet, selvom den her befolkning har et brændende ønske om demokrati og frihed. Men så i år 2011 lykkedes dem endelig at få det her oprør igennem, på grund af, at de er blevet inspireret af det arabiske forårs begivenheder i andre lande. Det sker nemlig den 15. februar 2011, hvor der er et oprør, der udbryder i byen Benghazi, som ligger her. Demonstrationerne udvikler sig hurtigt voldeligt, da regeringssoldater begynder at skyde mod de her demonstranter. Demonstranterne stjæler så våben fra militæret, og enheder fra militæret slutter sig også til de her demonstranter. Så protesterne breder sig hurtigt, blandt andet til byen Misrata, som ligger her, til hovedstaden Tripoli, som ligger her, hvor at Muammar Gaddafi egentlig også holder til, hvor han har sin base, og det breder sig også, de her protester breder sig også til byen Sintan, som ligger i det her område. Graden af vold, den stiger så voldsomt, at FN's Sikkerhedsråd de laver en resolution i slutningen af februar, der henviser regimet til den internationale straffedomstol. Og der i marts, den 17. marts oprettes der også et flyveforbud over Libyen, og lande bemyndiges også til at hjælpe civilbefolkningen. Danmark bliver også bemyndiget, og der er så en afstemning i Folketinget, og den er ret historisk, og den går ud på, om hvorvidt vi skal deltage eller ej, og alle medlemmer af Folketinget, de stemmer så ja, så derfor er den ret historisk. Gaddafi begynder med at tro at bombe Benghazi, som jo var oprørernes base, kan man sige. Og i den her by, der bor der mange civile, så hvis Gaddafi begynder at bombe den, så vil mange civile dø. NATO overtager den her mission om at hjælpe civilbefolkningen og kæmpe mod Muammar Gaddafis styre, og det er så den mission Danmark deltager i. Oprørerne de har så oprettet det nationale overgangsråd, og det hedder TNC, og det er så den, der skal styre oppositionen efter, at Gaddafi forhåbentlig er kommet af magten. Og det anerkendes så af Danmark og andre lande i juli måned som den legitime regering. Gaddafi har som sagt holdt til i hovedstaden Tripoli, men forsvaret i
Tripoli blev lykkedes oprørerne og NATO at nedbryde det her forsvar i byen, så Gaddafis regime det er svækket, og Gaddafi bliver derfor nødt til at flygte til fødebyen Sirte. TNC de belejrer så fødebyen Sirte, og her bølger kampen så frem og tilbage indtil den 20. oktober, hvor at TNC nedkæmper den sidste modstand i Sirte, og Gaddafi dræbes. Den 23. oktober kan Libyen så erklæres fri af overgangsrådet TNC. Libyen er ikke længere et diktatur, da regimet er røget af magten, men det bliver nærmere et anarki. Der er nemlig en masse militser, som består af unge mænd, som slås om magt og territorium. Og det er egentlig, de kæmper mod hinanden nu, hvor de førhen har kæmpet sammen mod Gaddafi. Og de bruger de våben, som den libyske diktator har efterladt, efter regimet jo er røget af magten. Militserne tager ikke imod ordre fra overgangsregeringen TNC, så det er først i juli måned 2012, at det første demokratiske valg kan afholdes. En regering bliver valgt, men politikerne er svage og bliver beskyldt for korruption, så militserne fortsætter med at kæmpe mod hinanden for at sikre magten, og regeringen har derfor næsten ingen magt, da der ikke bliver lyttet til dem. Libyen kommer ud af det her diktatur, som befolkningen ønskede inden området oprøret, men de opnår ikke den demokrati og frihed, som de også ønsker. Og det er på grund af nogle af de ting, som jeg allerede har snakket om, men der er også som er de her svage statsinstitutioner og de her politikere, som er korrupte, og så den her lette adgang til våben.